Nogle heste kan begynde at stresse over pas, men det kan undgås, hvis man tager sine forholdsregler. Hestene kan blive, og det er sådan, måske hvis det havde været startet lidt for tidligt, enten med at søge ligesom distance, redde for langt i pas, eller redde for hurtigt. Eller bare sådan nogle simple ting, ligesom at hesten slår på sig. Og ligesom jeg ser nu har jeg beskyttelsesboots på hesten. Og det er til at varne det, eller beskytte henne, hvis hun vil komme til med at ramme sig selv, med bagben, i forben. Det er nogle sådan ting, som kan blive sådan en stressfaktor hos hesten.